går gav Bob Dylan, 78 år gammel, koncert her på Orange Scene bag ved os. Og nu mødes vi så med en af hans største fans, Carl Borum, og din søn Alexander. Jeg er spændt på at høre, hvad synes du om koncerten i går, Carl? Jeg synes, det var en super god koncert. Dylan var meget fokuseret, og det var meget tydeligt, at han var i godt humør. Hvordan kunne du se det? Ja, allerede i første sang, der smilte han flere gange. Og da han så skulle fra scenen første gang, da han var færdig med hovedkoncerten, så nærmest sprang han væk fra klaveret og slog ud med armene. Han så bare ud, som om han havde en rigtig god aften. Og hvor tæt på scenen stod I? Jeg stod lige foran scenen i tredje række, lige ud for Bob Dylan, så man rigtig kunne se hans ansigtsudtryk og se, hvordan han kommunikerer med de andre musikere. Og hvor lang tid havde I stået i kø for at få sådan en god plads? Jamen, jeg havde stået i kø i siden midt om eftermiddagen for at få bånden, for at komme ind i pitten. Og så har vi stået i kø en lille times tid for at komme helt op til scenen der. Og hvis du nu skulle uddele nogle stjerner til den store stjerne, hvad synes du så, koncerten var på en skala fra 0 til 6 stjerner? Jamen, det må være minimum 5, vil jeg sige. Han var rigtig godt kørende. Man kan sige, det kan altid blive bedre at forstå på den måde, at man kan få nogle af sine ønsker opfyldt. Man har jo altid nogle favoritsange, som man gerne vil have spillet. Ikke? Men det var en lidt mindre setliste end den, han plejede at spille, fordi det var en festival. Så han spillede 17 sange, hvor han normalt spiller 20 sange. Så han havde lige droppet 3 af dem, men han spillede halvanden time, og det var fint af en festivalkoncert. Alexander, hvordan oplevede du koncerten? Jamen altså, jeg synes også, det var en god koncert, og jeg synes, den var rigtig god. Jeg så ham i Falconer-salen for nogle år siden, og man kunne virkelig mærke, at han var i hoplag i forhold til... man kunne godt mærke, at han var på festival, og han ville det. Det kunne man godt mærke, ja. Så han var mere løsluppen end sidst, du så ham? Ja, han var smilende hele tiden, og han er jo som regel meget reserveret, og det var han ikke i går. Altså, det var Bob Dylan i godt humør. Og hvis du skulle uddele nogle stjerner til koncertoplevelsen, hvad skulle det så være? Jamen, det er vel nok en stjerne mindre end min far. Min yndlingssang blev ikke spillet. Og hvad er din yndlingssang? Det vil nok være All Along the Watchtower, eller Man in the Long Black Coat. Men Kai, når du nu har hørt Bob Dylan så tit, og du oplevede ham også i Göteborg for nylig, hvordan er det så at se ham i din hjemby? Jamen, det er selvfølgelig skønt. Det er rart, helt sikkert. Det er dejligt, han har lyst til at komme til Roskilde igen. Det er 6. gang, han har spillet i Roskilde, og det er 13 år siden sidst. Så spørgsmålet er, om han kommer tilbage en 7. gang, det kan vi håbe på. Jeg tror i hvert fald ikke, han er færdig med at spille koncerter endnu. Han giver koncerter nu på det 34. år, og der er bestemt ikke noget, der tyder på, at han er på vej på pension. Var der så nogle af de sange, han havde med i går, som du særlig godt kan lide? Der er selvfølgelig Like a Rolling Stone. Det er jo en fantastisk sang. Kort som den bedste rocksang af Rolling Stone med Magazine. Så er der også Thunder on the Mountain, hvor der virkelig kom gang i festen. Ikke? Og så også den sidste, It Take a Lot to Laugh, It Takes a Train to Cry. Den var også rigtig god. Men det var sådan en mere stille sang, ikke også? Jo, det er sådan lidt en bluesagtig sang. Ja. Har du læst anmeldelserne af koncerten i dag? Jeg har læst Thomas Treve. Han er ikke specielt begejstret, men han er også nogle gange svær at gøre tilfreds. Men han var også utilfreds med publikummet. Han skrev om, at det var meget ungt publikum, som måske ikke rigtig forstod i Bob Dylan. Men jeg tror, det er vigtigt for Dylan, også af grunden til, at han kommer ud på koncerter, altså festivalskoncerter, det er også at spille for et ungt publikum. Og jeg har mødt flere unge teenager, som så deres koncert for første gang, og som virkelig var blevet hooked på Dylan. Ikke? Og det synes jeg er skønt, at der kommer nye generationer, som opdager Dylans musik, ligesom jeg opdagede den, da jeg var teenager. Ikke? Det synes jeg er skønt, og jeg er sikker på, at det er det, der også gør, at Dylan bliver ved at tage på turné. Det er at komme ud til et nyt publikum. Det er ikke for at spille for sådan nogle gamle, nogen som mig, der har set ham 100 gange. Det er for at møde nye publikum, og det er jeg helt sikker på. Men Alexander, hvordan er det at være vokset op med en far, der er så dedikeret til Bob Dylan?
Ja, altså, jeg ved jo ikke, om jeg selv ville have oplevet ham sådan by myself. Men jeg synes, at det er fedt, og det er jo... jeg har jo nu, fordi at min far han er sådan stor Bob Dylan-fan, så har jeg jo fået de bedste sange i hans repertoire, som jeg nu hører til. Jeg er ikke på samme måde, som min far vil med alle med dem, men han har jo lavet så meget, så der er nok til at nitpick, hvad man synes er bedst, ikke? Altså, og selv nede i campen for et par timer siden, der sad vi og spillede Bob Dylan, ikke? Og hvor man kunne få campen op og køre over en fed Bob Dylan-sang, ikke? Men hvad er det, du godt kan lide ved hans musik? Fordi det kræver måske noget mere end, end sådan noget let fordøjeligt popmusik. Ja, men altså, jeg ved heller ikke, jeg er jo heller ikke den helt unge generation. Jeg er snart 30 jo. Men Men jeg synes, at nogle af de der, specielt nogle af hans studiealbums for 70'erne, de er bare sådan, det er ligegyldigt, om du er 13 år nu, eller om du er mig eller min far, så er det, så transcenderer det. Og altså, hvis man sætter sådan en All Along the Watchtower på nede i campen, altså, så kommer der folk ind og synger med på den. Det er jo også en sang, som Jimi Hendrix virkelig har indspillet en rigtig god udgave. Hvad for en udgave kan du bedst lide? Det er faktisk rigtig sjovt, fordi at mine venner, jeg har jo prøvet at sådan spille noget på Bob Dylan for dem, og mine venner, de har altid været sådan, jamen det er jo Jimi Hendrix version, der er den bedste. Og så viser jeg dem altså lige den gode for 74. Hvor var det ikke sammen med The Band? Jo, ja, det er, han spillede sammen med The Band. Og i starten af koncerten, så står de sådan og jammer lidt, og så er der bare rockkoncert med elektrisk guitar. Og det har de også indrømmet, at den er altså bare, den er helt på niveau med Jimi Hendrix. Ja. Så man skulle næsten, det er jo ham, der lavede den, ikke? Jimi Hendrix tager lidt for meget æren af den popularisering af den sang. Men altså, man kan sige, at Bob Dylan lavede en cover af Jimi Hendrix' version. Bob Dylan anser også den sang som Jimi Hendrix' nu, fordi han simpelthen lavede en fantastisk elektrisk version af den. Ikke? Da Dylan udgav den på John Wesley Harding, der var det en meget simpel akustisk sang. Ikke? Men Jimi Hendrix kunne altså se det potentiale, der var i den sang. Men Kai, du har jo fortalt, at... I starten, da du var ung og opdagede Bob Dylan, der var det særligt hans stemme, du faldt for. Men hvad synes du om hans stemme nu som 78-årig? Jamen, jeg synes stadigvæk, den er meget udtryksfuldt. Altså, han kan måske ikke helt det samme med hans stemme, som han kunne i 60'erne. Men det synes jeg ikke betyder noget, fordi han kan stadigvæk udtrykke en masse følelser med stemmen. Og jeg holder stadigvæk mest af at lytte til live-koncerter. Jeg lytter selvfølgelig også meget til studiealbumsene. Men jeg kan egentlig bedst lide at høre dem live. Jeg synes, de kommer til live, når han synger dem. Og du håber på, at Bob Dylan ikke er færdig med at give koncerter, men hvad med dig? Bliver du aldrig træt af at rejse verden rundt for at høre Bob Dylan? Det tror jeg ikke. Jeg følger efter Dylan lige så lang tid, han har lyst til at spille. Og nu har han altså turneret i 34 år uafbrudt, og der er ikke noget, der tyder på, at han er færdig endnu. Så jeg tager den næste turné med også. Og nu en af Bob Dylans kendteste sange, det er jo den med Blowing in the Wind. Og der har virkelig været vind herude på Roskilde Festivalen, men var I tilfredse med lyden i går? Ja, den var fin op foran scenen. Jeg havde frygtet lidt, at det ville blive lidt dårlig lydkvalitet på grund af vinden. Og det kan også godt være, at man kunne fornemme det længere bagude, men det var rigtig fint foran scenen der. Det var det. Alexander, har du planer om, at du skal til flere Bob Dylan-koncerter i fremtiden? Ja, så altså, hvis jeg kommer på Roskilde igen, så skal jeg helt sikkert høre dem. Men jeg må indrømme, jeg går ikke til så mange andre koncerter end her på Roskilde. Jeg har jo lige været et smut i Falconer-salen og inde i Tivoli, når der har været noget godt. Blandt andet Bob Dylan. Men hvis jeg kommer på Roskilde, så helt sikkert, ja. Hvad for noget musik lytter du ellers til? Om det kan sagtens være samme generation som Bob Dylan, men jeg er også vild med dansk musik, dansk rock, Sabia, Nephew, Kashmir. Det er sådan noget, der siger mig mest. Og jeg synes også godt, man kan kende. Jeg synes godt, man kan hive lidt Bob Dylan inspiration ud af både Kashmir og Sabia blandt andet. Du har jo lige været nede og høre Søren Hus. Hvordan var han? Jeg synes, han var rigtig god. Nu nåede jeg så ikke at høre den færdig,
Og jeg håber lidt for min kammerat, at han måske fyrede et enkelt Sabia-nummer af, men det ved man jo ikke, om han gjorde. Men ellers så er hans solomusik, den er også rigtig god. Og han havde jo hele sit band bag sig, som bare spillede så godt. Og jeg blev faktisk lidt overrasket, fordi jeg er jo en Sabia-fan, men han spiller sgu også meget godt solo. Så det er sådan lidt, jeg ved sgu ikke helt om, man vil godt have, at han lige laver nogle flere år med Sabia, men han spiller sgu også godt for sig selv, ja. Kai, hvordan var det for dig at have din søn med til koncerten i går? Jamen det er jo altid dejligt at opleve, at han også får noget ud af den musik, jeg kan lide. Det er dejligt, at man kan bringe det videre til næste generation. Og når Alexander siger, at der også er nogle gode danske bands, kunne Alexander så måske lokke dig med til en koncert med et dansk band? Helt sikkert. Han købte faktisk billetter til mig og min kæreste med Kasmir. Og det var en super koncert. Så jo, vi kan godt inspirere hinanden. Vil du give Alexander ret i, at de måske også er inspireret af Bob Dylan? Ja, helt sikkert. Det er der mange, der er. Danske musikere også. Helt sikkert. Så det kan være, at I skal til nogle flere koncerter fremover, og måske igen på Roskilde? Det kunne godt tænkes. Vi skal her senere i dag allerede. Og så kan det godt være, at jeg kan få lukket Alexander med til en ny Dylan-koncert, når han kommer til Danmark igen. Måske allerede til efteråret, eller i hvert fald næste år, det kan vi håbe på. Alexander, var det 4 stjerner, du sagde? Ja, jeg vil nok sige 4, ja. Ja, en 4 stjerner, ja. Lige en enkelt stjerne under min far. Ja. Så 9 til sammen, det er meget godt. Ja. Tak skal I have. Det er tømmermandstorsdag, og det regner. Og Kanal Roskilde har fanget en far herude på pladsen. Per, skal vi gå hen og overraske din søn? Ja, altså Christian har jo sin lejr lige herovre i C, det vilde festområde, hvor jeg fik lov at sove med den første nat. Men så synes han også, at det var nok. Lad os gå over og se, hvordan det går nu. Hvordan tror du, at din søn vil reagere på, at du kommer, og så har du taget damer med? De er altid glade, når der kommer damer til lejren, jo, det er jo ikke det. Men han er så vant til, at nu har vi i 5 dage rendt rundt og filmet op og ned, ind og ud af teltene fra politikken der, så jeg tror ikke engang, han opdager, at vi kommer. Ja, der sidder han jo, den lille krilledelle. Når de er i gang med en gang ølbowling. Hej Christian. Ja, hvad laver man i lejren sådan en torsdag eftermiddag? Jamen, det er nok ølbowling. Det er nok det, det står på her. Men Christian, er det rigtigt, at du har smidt din far ud af lejren? Ja, det har jeg. Det gjorde jeg allerede første dag. Hvorfor? Det er ikke rigtig så sjovt, så man får det til at fremstå at have sin far med. Så der er 2 sider af samme sag? Ja, det er nok mest sjovt for ham. Det er sjovt, når han giver øl til gengæld, og når han giver gratis mad i food court. Okay, så det, man kan bruge en far til på festival, det er gratis mad og... Søde dreng. Ej, han er også meget hyggelig at være sammen med. Det var skægt, vi begge to stod op og hørte Barcelona. Bare i hver sin ende af teltet. Det skrev vi lige, nå, okay, du står også og hører det. Det var da meget hyggeligt. Men Christian, hvad med ølbowling? Er det ikke noget, en far kan være med til? Jo, det kunne han vel godt. Må vi ikke se, hvordan det foregår? Jo, hvis han spørger pænt. Jeg kan ikke drikke øl. Jeg kan ikke drikke øl i dag. Det går ikke. Nej, jeg kan simpelthen ikke drikke øl i dag. Okay, så vi lader være med at være pinlige, så vi kigger bare på. Er det i orden? Det er helt i orden. Så prøv en gang lige at se det der. Hvordan der ser ud sådan en lejr her. De er jo skide søde, dejlige unge mennesker. Men altså, jeg er lidt glad for, at jeg blev smidt ud af den her lejr. Så du kan ikke tage ansvar for det affaldsbjerg der? Nej, det kan jeg. Jo, de der trutoren havde jeg faktisk med. Det kan jeg kende. Trutoren. Festligt skulle det være. Ja, det var det. Man prøver jo at give lidt til festen også. Det skal voksne jo også gøre. Eller gamle. Men det er jo godt, at du har givet din søn nogle måltider her på festivalen. Fordi det der med dåsetun, det, er jo, ja. Det skulle man egentlig ikke have taget med, vel? Hvorfor ikke dåsetun? Dåser, fordi det ender nok i restaffaldet, ikke? Nå, jeg får pokker. Jamen, altså, jeg tror, at det er dåsetun, de lever af. Jeg tror ikke, de får andet, altså, når de er herude. Det er faktisk min fornemmelse.
Og så der er langt til den næste madbåd. Ja, det er det. Og så er det, hvis jeg virkelig trænger til at se mine børn, så skriver jeg bare, er der nogen, der kunne tænke sig noget mad? Og så der går der et kvart sekund, så er de alle sammen, jup. Men Per, hvordan startede det egentlig, det der med at være far på festival? Jamen altså, historien er jo lidt underlig. Jeg ved, her i Roskilde er det her jo en stolthed for byen og en verdenssensation og sådan noget. Men jeg var sådan en mærkelig dreng, der ikke kunne finde ud af, at jeg skulle på festival, da jeg var ung og barn og sådan noget. Og jeg synes, det var noget pjat, og jeg synes, det var på en eller anden måde noget som ikke passede til mit liv. Og jeg spillede bas, så jeg ville øve mig, og jeg havde ikke så mange penge, og altså der var meget galt. Så jeg har faktisk aldrig været her andet end på en endagsbillet og høre Prince, som også var fantastisk. Men så var det, at kulturredaktionen kom og spurgte, om jeg ville med for 2 år siden, og lave et eller andet dernede fra. Så gik jeg hjem og sagde det til min datter og sagde, ej, hvor fedt, jeg skal på Roskilde. Så sagde hun, det skal du i hvert fald ikke. For det havde hun, det var hendes sted, og det er her, hun kommer, og det er det, hun vil have gang i, og det vil hun have lov at have i fred sammen med sine venner. Så kunne jeg godt mærke, at der var en eller anden energi i det der far over for barn, eller ung, for hun var 17 på det tidspunkt, og hvordan får vi ligesom, kunne man, og så prøvede vi at lave sådan noget reality-tv, altså bare derudaf og se, hvad for nogle ting kunne hun blive irriteret over. Jeg kan huske den første ting, da hun var ved at flytte ind i sin lejr. Så kom vi gående i sådan noget regnvejr, ligesom det her lidt småirriterende. Hun var småirritabel over at have sin far på slæb, og hun var småirriteret over at slæbe på 3 rammer øl. Selvom jeg havde taget 2 af hendes rammer, så gik hun stadigvæk med 3. Og så siger jeg, hold kæft, nogle store anlæg, og pegede på de der enorme anlæg, der er herovre. Og så sagde hun, far, hvis du skal stoppe, hver eneste gang, vi ser et anlæg af den størrelse, så kommer vi altså ingen vejen. Fordi hun vidste jo alt om Roskilde, og det gjorde jeg jo ikke, og sådan noget. Så jeg blev sat på plads lige fra starten af, og det var skide sjovt. Men så i år, da vi skulle prøve igen, så kunne vi jo ligesom flytte et andet sted hen, og så synes jeg, det var sjovere at trætte min søn og hans glasse. Og det er ligesom, at min søn er ikke helt så følsom over for det der med, at jeg er her. Så han synes, det var i orden, at du var med til at begynde med? Altså faktisk har Christian sagt, og det kan I selv gå hen og tjekke bagefter, han har sagt, at det, at der ligesom kom et kamerahold, og jeg gav nogle bajer til den første omgang, ølbowling og sådan noget, det satte ligesom gang i lejren. Altså de havde ligesom noget at være sammen om, de kunne så også så næste dag se sig selv på YouTube og Instagram og Facebook og politikken.dk. Så på den måde, altså, blev det en del af fortællingen? Altså, så man kan sige, jeg står jo ikke bare som en eller anden curlingfar og bærer hans øl. Jeg er også med til, at definere en eller anden energi og få dem med på noget. Og fordi det også er et mediegymnasium, man går på, Københavns Mediegymnasium, så ved de jo godt, hvad det handler om. Og de synes også, det er lidt sjovt, og de synes, kameramandens Black Magic var virkelig sejt og sådan noget. Men hvad skete der så? Hvorfor var det, du så blev smidt ud? Altså, jeg blev smidt ud af 2 grunde. Dels fordi vi faktisk havde aftalt det. For at det ville være et godt andet afsnit, at jeg ligesom blev sendt ud og skulle opleve noget andet ude i lejren. Og fordi så har vi været rundt og besøge andre lejre, og på den måde fået lidt mere liv, og ikke bare mit privatliv, kan man sige, men ligesom fået lidt mere ud blandt nogle andre unge også. Det var den ene side af det. Jeg sagde, at det var 2 ting, og fanden var det nu det første ting. Ja, men i hvert fald så fik du lov at være med i starten. Men hvis du nu skal sådan prøve at se det sådan lidt... Nej, den anden ting var... Undskyld, jeg afbrød dig. Det var bare... Den anden ting var, at jeg kunne simpelthen ikke fysisk sove her. Jeg kunne ikke holde ud at være her. De larmer som fucking sindssyge maniacs abekatte. Så du fik ikke sovet noget? Nej, det gjorde jeg altså ikke. Nej, jeg havde ørepropper, og på et eller andet tidspunkt... Så var jeg vel væk et par timer, tror jeg. Men det var så helt... Det så jorden ryster. Altså, det er det. Men Per, hvis du nu skulle give et godt råd til andre forældre om den der balance mellem ikke at være for curling-agtig, men alligevel også sådan, vise interesse for teenagerne, hvordan finder man den balance? Jamen, jeg har det virkelig svært med det der med at give gode råd og være den perfekte far og sådan noget, fordi det er jeg virkelig, virkelig ikke. Jeg har alligevel en forestilling om, hvad det er, jeg prøver at gøre. Og min forestilling er, at,
at jeg prøver at høre det musik, de foreslår, for eksempel. Og jeg prøver at mærke, når de synes, det er nu er det nok. Og jeg prøver at lade være med at blande mig i, hvordan de gør tingene, men man hjælper dem, når de har et behov. Som i går, hvor Christian så lige pludselig frøs, og så fik han bare min regnjakke. Så nu har jeg ikke nogen, men altså man siger, man må hjælpe det, om man kan. Man kan ikke stå og skælde ham ud over, han har glemt sit regntøj. Og det, altså på den Nej, fordi skæld ud, det har du også skrevet en klum om. Det er en meget dårlig ting. Jamen skæld ud er, altså, hvorfor fanden skal man gå og skælde hinanden ud? Altså, hvor har forældrene fået, du er selv mor til fire, ikke også? Hvem er inden? Der er jo ikke nogen, der står og givet dig en ret til at skælde ud på dem, altså og forklare dem, hvordan verden rigtig hænger sammen. Det kan være, at din dag kommer hjem og tjener 10 gange så meget som dig, og lever det mest fantastiske liv, og har fundet ud af alt muligt mærkeligt. Vi ved det ikke. Vi ved, de er med sikkerhed bedre til at leve deres liv, end vi er det for dem. Altså, så vi må lade dem holde rorpinden på en eller anden måde, og så må man bare sådan gå lidt rundt om dem og hygge og høre, om der er noget, man kan gøre. Og så sige pyt, hvis man får trang til at skælde ud. Jeg kan godt nogle gange blive virkelig irriteret. Altså, hvis der er et eller andet, som jeg vidste ville gå galt eller sådan noget. Men jeg ved også bare, at det værste, jeg nogensinde har hørt nogen sige til mig selv, det er også, hvad sagde jeg? Altså, det er så irriterende, fordi et barn, ung, jeg synes stadigvæk, de er mine små børn, selvom at de er 18 og 20 nu, ved jo godt, når de er dumme sig. Altså, så hvis du tramper rundt i det, så gør du skammen værre. Og jeg tror, at man risikerer, at de så næste gang ikke kommer og beder om hjælp. Og hvad så, hvis det er rigtig alvor, og de måske, hvad ved jeg, overvejer selvmord, eller går og roder med et eller andet, der er virkelig, virkelig alvorligt, så får du det måske ikke at vide. Måske de dumper de på gymnasiet, uden du får at vide det. Et eller andet, altså, at de kan jo godt, de kan jo, de tager kviklån, eller, altså, de kan jo godt komme ud i nogle forfærdelige ulykker. Så det er vigtigt at vise dem tillid? Ja, vise dem tillid, men også vise, være der, når det går galt. Altså bare, lap dem sammen og komme videre og acceptere det som en del af livets vilkår, at vi lærer ved at fejle. Men Per, da vi gik herhen, der kom der også to piger, og sådan, wow, de skulle lige hilse på dig, og ja. Du har nærmest opnået kultstatus for det. Så altså, der er virkelig teenager, der tager hatten af for en far, som gerne vil være lidt med. Ja, jamen, jeg tror, det de synes er sjovt, og jeg tror faktisk, det handler lidt om det, vi snakkede om, det her med at lade være med at fordømme. Og lad være med at handle en idé om, at sådan her er unge, og sådan her er gamle. Og, at prøve en eller anden måde grine af hinanden, og grine til hinanden, og lege sammen, og høre musik sammen, og være her sammen på det her helt fantastiske sted. Jeg synes virkelig, det er et fedt sted. Og der kommer rigtig mange hen og vil have taget selfies. I går stod jeg til en koncert, hvor det var helt mørkt i arena klokken 12:30, og så begyndte de rundt om og sige, hey, er det ikke Roskildefaren? Er det ikke Roskildefaren? Og så ville de alle sammen have selfies. Stod vi derinde i mørket og tog blitz-selfies med alle mulige mennesker. Det er sgu ret sjovt. Altså, jeg synes, det har været en kæmpe fest, og jeg håber, mine børn holder til det også. Og selv har du slidt lidt på din stemme, kan vi høre. Det kan være, at Kanal Roskilde skal byde på en kold øl. Det lyder som en rigtig god idé. Kjeld, tillykke med din 6. spændingsroman, Fjendespor. Hvorfor skriver du romaner? Ja, man kan sikkert få behandling for det, men jeg synes faktisk, at den kreative proces er utrolig spændende at have med at gøre. Og den har et lille overlap til, hvad jeg jo ellers går og laver, som handler om journalistik og rådgivning, som er meget stringent, faktuelt baseret, og alting skal dobbelttjekkes og sådan noget. Her kan man lave en hybrid, hvor man blander fiktion med alt det, som jeg også researcher i mine bøger. Og det er den der lidt kreative proces, som trigger mig meget. Plus at spændingsromaner, som jeg skriver, har en fantastisk formidlingsmulighed. Fordi det er, hvor man ikke rigtig kan skabe sammenhæng, når man laver journalistik. Man ved ikke helt, hvad foregår der inde i hovedet på folk og sådan noget. Der kan man bruge fiktion til at binde nogle af de der ting sammen. Så det er for mig blevet sådan lidt en livsstil, at jeg udover at lave journalistik og rådgivning, så skriver jeg altså også bøger. Så når vi tager på ferie, så har min kone et par bøger med, ikke? Og jeg sidder og skriver en. Det er sådan en fordeling. Men hvad er forskellen på spændingsromaner og krimier?
Jamen, krimi, det er jo sådan meget groft fortalt. Man fik øvet til i hovedet, hvem havde gjort det. Ikke? Vi er sådan meget stringent på en krimi-handling. Der er den hybrid i spændingsromaner. Der kan være politi med, der behøver ikke at være det. Det er der ikke i alle mine bøger, men nu er der i den sidste her. Men man kan også have mange flere sådan noget samfundsforhold. Europæisk politik, som jeg rodede mig lidt ud i med forarmede stater i albanske områder. Så det er den der hybrid, man kan lave i spændingsromaner, hvor krimi er så mere stringent. Ikke? Vi har typisk et mord. Hvem gjorde det? Ikke? Altså, kort fortalt. Ja. Og jeg ved jo, at du researcher rigtig grundigt til dine bøger. Hvordan kan det være, at, du, at din nye bog tager udgangspunkt i Roskilde Festivalen? Jamen, det gør den, fordi den tager udgangspunkt flere steder, også i de albanske områder, hvor man jo har nogle hovedpersoner. Og Roskilde Festival er jo spændende at bruge i en spændingsroman, fordi hvis man ser på det med nogle helt andre øjne, end dem, som dig og mig kommer med, som er privilegeret, hvis vi skal have en sandwich til 85 kroner, så går vi op og køber en, ikke? Og endda en øl til og alt det der. Men hvis du går rundt herude på pladsen og ser på det med de der øjne, som pansamlere har, som jo kommer fra hele verden. Jeg har været i kontakt med Roskildes pandegruppe. De kommer fra Albanien, Rumænien, Bulgarien, alle mulige steder. De har ikke særlig meget, og det er ren overlevelse. Og jeg brugte sidste års Roskilde Festival en del tid med at gå og tale med pansamlere. Hvor kommer I fra? Hvad er jeres levevilkår? Alt sådan noget. Og når du vender den her rundt en gang, så ser du egentlig, hvor privilegeret og hvor meget overflod samfund vi har. Og den der ting, den er trigget mig. Og en spændingsroman må jo også godt være lidt uhyggelig indimellem, ikke? Og jeg kan næsten ikke forestille mig noget mere uhyggeligt, end at være forfulgt et stort sted som Roskilde Festival med 130.000 mennesker. Det er næsten værre, end hvis du finder en eller anden helt øde mark, hvor der kommer en mand med en gunner efter dig. Ikke? Så det har været rigtig sjovt at beskrive det på den der måde, at vi ser det med en udsats øjne. Jeg kan måske lige... Ja, det kan være, at du lige skal fortælle kort, hvad handler bogen om. Ja, meget kort fortalt, så er det en historie om en adopteret dansk kriminalbetjent, som har fået en ny lejlighed i Sydhavnen og ikke rigtig finder sig til rette. Han har en grusom fortid i Albanien, for han havde nogle forfærdelige børnehjem. Og der var nogle børnehjem, hvor børn ikke kommer udenfor, fordi de så bliver simpelthen skudt. Albanien har lige den her grimme ting, der hedder kanon, som betyder blodhævn. Og det vil sige, at man går ud i yderste led, hvis man har en klanfejde. Og der er jo meget mafia i Albanien i dag, desværre. Og hvis man går ud i yderste led, så omhandler det jo altså også en kriminalbetjent her fra Sydhavnen i København. Han har en fætter, som er endnu mere udsat, og de skal finde hinanden for at blive accepteret i Albanien. Det er sådan grundhistorien. Og det er meget svært, fordi han er jo dybt kriminel, har mord på samvittigheden, og søger faktisk skjul her på Roskilde Festival. Fordi han er flygtet op gennem Europa, alt er stjålet frem, han har ingen penge, ligesom alle de pansamlere, der går rundt her. Og de kan ikke ringe til hinanden, der er ingen kontakt, fordi han er dybt kriminel. Samtidig så skal betjenten jo altså have noget oplysning ud af ham, fordi han ved noget om den albanske mafia, som kan løse hans egen situation. Så det er sådan grundhistorien i det. Og i den historie, der har vi alle de her miljøbeskrivelser fra Roskilde Festival, som jo handler om at være udsat og forfulgt og have gjort noget, du ikke skulle have gjort. Og Stefan, hovedpersonen, prøver at finde ham og hjælpe ham og hjælpe sig selv. Det er grundhistorien i det. Og hovedpersonen Stefan, hvordan er han? Jamen, han ser egentlig meget godt ud. Altså, 31-årig fyr, som er på vej op i kriminalpolitiet i København. Men han er også meget blød, og han har svært ved at knytte sig til mennesker. Han er har nogle traumer, som går tilbage fra den behandling, han fik på det der forfærdelige børnehjem, hvor han er smuglet ud af landet i sin tid. Ikke? Og han prøver så at finde sine rødder som en løsning på, hvordan kan vi så ændre de der trusler, der kommer dels mod ham, dels mod ham Nico, som er på Roskilde Festival undervejs. Ikke? Men altså, han er egentlig en god fyr, men lidt svag. Begynder nemt at græde. Alle de der ting, som en kriminalbetjent ikke skal gøre. Ikke? Men det med at være uddannet inden for politiet og tale sproget, er det noget af det, som giver, hvad skal man sige, accept i det danske samfund? At være uddannet politimand? Altså, fordi det er jo meget det der med, at altså, vi skulle gerne have sympati for din hovedperson, ja. Er det ikke rigtigt? Jo. Jamen altså, Stefan, han vil jo gerne gøre alt det gode. Ikke? Han kan jo godt se, at hvis det lykkes at finde Nico hernede på Roskilde Festival, ikke? Så har han nøglen til at bryde nogle kriminelle klaner ned.
Og de er de eneste to, der kan tale sammen på grund af de klanforhold, der er i Albanien. Ikke? Så han er drevet af en meget stor retfærdighedssans, hvilket jeg jo synes er et meget positivt træk. Samtidig så må han også gå lidt på kompromis med det, der handler om politi, fordi hvis du har en eftersøgt morder, Nico han har mødt en politimand i Tyskland, så det er en grim historie, så er han jo eftersøgt over hele Europa. Så kan man indgå en handel. Du giver også nogle oplysninger, som kan rive op i et kriminelt netværk, redde nogle menneskeliv. Samtidig kan du måske slippe det billigere. Vi er ude i sådan en helt gråzone, og der handler han meget, meget på egen hånd, drevet af sin egen retfærdighedssans undervejs. Så jo, han er absolut sympatisk. Han er også lidt skvat. Han er menneskelig. Ja, meget, meget menneskelig. Meget menneskelig, ikke? Altså, jeg skrev sådan nogle scener, hvor han begynder at tude midt i det hele og sådan noget, ikke? Jeg tænkte, det gør en politimand sgu da ikke, men det gør de jo nok. Altså, jeg har jo også truffet nogle, blandt andet en anden forfatter, som er politimand. Han skriver bøger for at redde sig ud af noget PTSD, han har fået ud af nogle grimme oplevelser, ikke? Så der er jo også mange af de der virkelig er bløde, ikke? Samtidig med, at de kan være meget handlekraftige i situationen. Og det er jo det, når man har personer i en bog. Jeg synes, det er spændende at have den her dobbelthed, at de ikke bare er he-man, der klarer det hele og slår alle ned, men også har den der bløde kerne og er i tvivl, gør nogle ting, som måske ikke er helt lovligt endda. Altså, det er jo det, romaner kan, ikke? Vil politimanden gøre det i den her situation? Ja, hvis han bliver presset rigtig langt ud. Kan du få den historie som journalist? Nej, det vil de sgu da aldrig fortælle, ikke? Men jeg kan støtte en roman, ikke? Og så har du samtidig kontrasterne her på Roskilde Festival, som er det, der svarer til Danmarks fjerde største by i denne her uge. Og det er 41. gang, du er på Roskilde Festival. Hvad er der sket med festivalen i løbet af de år? Jamen altså, jeg kan give en lille beskrivelse af første gang, jeg kom hernede som meget ung teenager. Jeg havde en kammerat, der kom hjem fra Mallorca, og vi skulle være her klokken, må jeg godt sige det på tv, lort om natten. Hvor regnen stod ned, ikke? Og vi var møg beskidte. Men maden, det var, altså vi levede ristede pølser og guldbejer i fire dage, ikke? I dag, der kan man jo blive så politisk korrekt at spise vegansk og økologisk med alting, ikke? Så hvis man siger, hvor den har ændret sig, så er det jo klart blevet meget, meget mere professionelt. Med vagter og sikkerhed og mad. Altså, du kan jo leve ordentligt. Man kan også sidde og dyrke yoga om morgenen, alle de ting. Det eksisterede overhovedet ikke. Altså, det var langt. Selvom du også kan finde kamikaze i dag, så er der alligevel lidt sikkerhed omkring det. Men det var virkelig kamikaze på det der tidspunkt. Vi gik et billede af det, hvordan det var at komme hjem som ung der, ikke? Jeg kan godt huske et badeværelsegulv, der blev helt sort, ikke? Altså, fordi man går heller ikke få bad hernede, rigtigt, ikke? Så på den måde, så er der sket meget med det. Og så synes jeg også, at diversiteten i musikken hernede er jo fantastisk, fordi uanset om du tager afro eller speed metal, trash metal eller hvad du er, så kan du finde et eller andet, som også er nogen, der er kommet forbi i 25 år, kan holde ud at høre på. Jeg ved jo, at du er til heavy metal. Er der noget, du kan gå efter i den genre i år? Ja, men det er absolut. I går aftes så jeg Power Trip, der var fantastiske, og jeg skal se Bring Me The Horizon og et polsk band, der hedder Behemoth, som har spillet på Roskilde før. De er sådan lidt satanistiske, men de er meget dygtige, og Nurgle, deres forsanger, blev engang spurgt, hvad vil du gøre, hvis du mødte Jesus? Og så grinede han, fordi man skal huske glimtet i øjet, siger han, jamen så håber jeg bare, han er humoristisk sans nok til at være en Behemoth-fan, siger han. Hvad vil du gerne have, at man skal have ud af at læse din bog? Er det sådan en, man kan hygge sig med på sommerferien, eller er det mere en, man skal læse til efteråret? Jeg håber, at man kan gå begge dele. Altså, man skal gøre sig meget klart, når man skriver spændingsromaner, at man er også i underholdningsbranchen. Så jeg håber, at folk vil finde den både spændende og underholdende, fordi der er rigtig mange groteske situationer. Altså, blandt andet hernede for Roskilde Festival, jeg har nogle lange beskrivelser af, hvordan det er at vågne op i en mudderpøl, ikke? Jeg har jo selv prøvet det. Og det er jo sådan helt grotesk, ikke? Altså, men jeg kan jo godt have sådan skrevet i panden, hvorfor, ikke? Du kan være hjemme i din lejlighed eller hus og få et varmt bad og stille og roligt og skrue op for anlægget i stedet for. Men der er jo den her magi hernede, det vi kalder orange feeling, fællesskabsfølelsen og sådan noget, ikke? Så jo, de der miljøbeskrivelser håber jeg også, folk vil synes er sjove og interessante, og så samtidig vende den lidt om, den her orange feeling, og se det med de der andre øjne.
Hvad nu, hvis du var en af de udsatte? Altså en lille ting med pansamlere er, at jeg har aldrig snakket med en pansamler før i de der 41 år, jeg har været hernede. Dog med et par få afbrud, som anyway. Fordi det er sådan nogen, der er udsatte. Man flytter sig lidt. De er også beskidte, og de kommer med en beskidt plastikpose og trækker gennem benen og sjæler lige noget. Jeg holder lige på mine lommer og sådan noget. Der er den her lidt frygt for dem også. Men at sætte sig ned med dem og høre om deres historie med rejser fra Albanien, Bulgarien, Rumænien. Det er jo nogle dybt forfærdelige levevilkår, de kommer fra. Og der vil jeg da godt lige rose Roskilde Festival, fordi de prøver også at inkludere dem. Sørge for, at de for eksempel kan få noget vand, og når de skal aflevere pant. Nogle år gav de dem nogle t-shirts og kasketter, som får dem. Være en del af det her, hvor de i virkeligheden er udskudt. Altså, hvis du går derud, så prøv at lægge mærke til, hvor mange der snakker med pansamlere. Man flytter sig fra dem. Man taler ikke med dem. Ikke? Nej, man afleverer lige sit krus til dem. Og så... Ja, eller der smider det på jorden og samler lige op. Ikke? Altså, der er sådan en disrespekt for dem. Og noget af det kan bunde i noget rigtigt, fordi der har jo også været sager med, hvor man politiet hos rumænere fandt 45 mobiltelefoner og sådan noget. Så der er jo også lidt om snakken, men altså, man skal jo også lige tænke på, at det er meget udsatte, sølle mennesker, nogle af dem her. Og prøve at se Roskilde Festival med de øjne, har været en fantastisk øjenåbner for mig, i hvert fald, i forhold til vores eget samfund. Ja. Så du kan måske sende en opfordring videre her til fremtidens festivalgængere, at altså være åben, men altså også måske kritisk, men altså... prøve at se, at det også er mennesker, som man også kan falde i snak med. Absolut. Altså, og det er faktisk rigtig spændende, hvis man gider at sætte sig ned. Ikke? Og det kan godt være, at man lige skal købe en kop kaffe eller et eller andet, ikke? Eller en bid brød eller sådan noget. Men får en god historie med hjem. Ikke? Og jeg har i hvert fald fået mange, som jeg kunne bruge i min bog. Der er sådan 4 kapitler, der foregår hernede fra Roskilde Festival, ikke? Med alle de der beskrivelser. Og så kører den vilde jagt ellers videre i bogen. Altså, den kommer jo til Albanien, til Kosovo, en af de her nye randstater, Makedonien, som er nogle virkelig farmede lande. Og den kommer op gennem Tyskland, hvor der er en meget stor, kraftig, stærk albansk mafia. Og den er ved at nærme sig Danmark også her. Vi har haft nogle sager, som tyder på, at de er ved at få lidt fodfæste her. Og det, der også har været meget vigtigt for mig i bogen, er, at selvom der er albansk mafia, så jeg har jo været i Albanien rigtig mange gange, og Kosovo og Makedonien også. Det er nogle virkelig hjertevarme, gæstfrie mennesker. Så man skal jo også passe meget på, ja, der er nogen, som hvor man lige skal holde lidt på lommerne. Men de gør det jo af en årsag ofte, og det der med at være lidt åben for dem og finde klapper nogen på det her. Det der med at være lidt åben over for dem, giver dig jo selv noget personligt, når du sådan lige gider at høre efter, hvad har de at fortælle dig historie. Tak for bogen, og god festival. Og i lige måde. Selv tak.